hej og velkommen til Benjamin Jensens YouTube-kanal. Hvad kaldte du mig lige, dame? Hvad var lige det, du sagde til mig? Hvad? Ja, jeg kan godt forstå, at du flygter nu. Kæft, det skuespil, det der! Han kørte ikke engang ind i... kørte ikke engang ind i en, så kaster hun sig bare ud til siden. What the fuck? Hej, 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 hej. Og velkommen. I dag, der skal jeg ud og spille noget golf. Og det er jo altid frækt med fyre, der spiller golf. Og det er derfor, jeg valgte til at gå til golf. Fordi jeg synes fandme, at jeg er så sexy. Så jeg føler mig sammen med, som en eller anden dejlig fyre, når jeg spiller golf. Og ja, så jeg valgte at spille golf. Og siden det er Mustafa Ligaet og passe lidt på, så kan jeg fortælle videre på min historie. Men jeg valgte at spille golf, ja. Og det er jo en rigtig damemagnet. Det er måske ikke rigtig de unge piger, man tiltrækker. Det er nok mere de gamle og grå, men ja. Men det er jo også fint nok. Jeg tager det, der indkommer. Ja, men ja, det var min golfhistorie. Tak for det. No. Jeg sagde jo, det var en damemagnet. Goddag og velkommen til her på Ude på Landet. Mit navn det er Thomas Thomasen, og ja, jeg er en såkaldt bundermand. Og dette her flotte traktor, det er min traktor i går. Og den kører rigtig, rigtig fint, og den kører bare så dejligt. Og det vi skal lære i dag, det er, hvordan man høster æg. Og æg, det er faktisk ikke noget, der kommer op af høns røv. Det er faktisk noget, man godt selv kan dyrke gennem sin egen røv. Og det lyder meget specielt, ja, men det kan du faktisk godt. Du kan godt lave et blødkogt æg. Det kan godt være, at det ikke kommer til at smage helt normalt. Det kan godt være, at det kommer til at se lidt brunt ud. Men du kan faktisk godt lave dit eget æg. Og det behøves ikke nødvendigvis at komme fra en høne. Ja, det var faktisk alt fra mig. Det var lige et lille tip til dig. Du må have det godt. Kæft, de er dumme at cykle ind i mig. Hvad sker der? What the fuck? GG. I am Superman, Nå, jeg hedder Superheld Sebastian, og ja, er der nogen, der har brug for Superheld Sebastians hjælp, så kommer jeg flyvende. Jeg er Super Sebastian, jeg kan hjælpe, hvis du ved at få et kødben galt i halsen. Jeg er Super Sebastian, jeg kan hjælpe, hvis du er ved at dø. Så skal du bare ringe til mig, da-da-da-da-da. Ej, det ser sgu godt ud, det gør det. Det er dejligt. Så skal vi bare lige sige, ja, og så her. Ej, det er satme frækt. Det er det godt nok. Det er det sgu. Det er top class. Det er det. Tak for det. Fuck, den er tyk, den der hund. Oh my god. Fuck, den er fed. Lige nu bare sådan en hel hjort, der bare sidder. Du går lige til at give den en smøg, eller hvad? Og så bare den der så den der tunge der bare flapper ud af munden på den. Holy fuck. No, hej søde. Hej. Hej lille fine vause. Goddag. Oj, hvad laver du? Er du den? Hej gode fine. Oj, hvad laver I? Hallo? Au! Au! Nu er tiden desværre inde. Jeg har mødt en masse fantastiske oste i hele mit liv. Der har både været cheddar, og der har været brie, og der har været gammel ole, og der har været mozzarella, og der har været alt muligt lækkert ost. Men nu er tiden desværre inde til at sige farvel.